Her har vi fregatten Peter Vildmos liggende, der er ved at være under udrustning. Vi har jo fra Odense Stålskibsværft eller Lindeværftet fået en platform, et rødt skib, som ikke er udstyret med våben og sådan noget lignende, og det er så det, vi er i gang med nu. Og der kan man se, at vi har for eksempel 2 kanoner her på fordækket, og vi har vores store luftvarslingsradar, som er i stand til at kunne spotte fly ud på en radius af ca. 400 km. Lager man en fregat op ved Skagen og en fregat i Østersøen ned mellem Bornholm og Møn, så kunne 2 fregatter overvåge det samlede danske luftrum. Der har vi den ene af vores 4 hovedmotorer. Det er MTU-hovedmotorer på hver 11.000 hestekræfter. Det vil sige, at hver motor har den samme effekt som ca. 100 personbiler. Og brændstoffet, det er almindelig dieselolie. Vandoverfladen på skibet er cirka op under dækket her. Og så alt, hvad der er hernede under, jamen det er under vand. Tingene, der hernede, er designet til, at skal kunne modstå en påvirkning på 100 G. Det er der lavet test med at foretage detonationen på siden af skibet, og så med en mængde sprængstof. Det er cirka en tredjedel torpedo mængde sprængstof, man har detoneret ved siden af skibet. Man tester det for at se, at skibet holder, hvad det er lovet til. Vi er på vej op i skibets sorum. Her samler vi alle de informationer, vi får, dels fra vores radarsystemer, fra vores sonar og informationer, vi får fra andre skibe. Her vil chefen være siddende, når vi er i operationer. Herfra udgår alle kommandoer i skibet, hvad enten vi skal sejle den ene eller anden vej, eller bekæmpe det ene eller andet mål. Det våbensystem, man skal anvende, skal være valgt til over på det panel her. Masterkeyen skal være drejet. Så foregår resten af tingene hernede på forreste række, hvor vi betjener kanoner og missiler herfra. Og den røde linje, der er her, det er så, hvor vores kanonløb reelt set peger hen i hver retning. Og kanonen skydes ved at trykke på pedalen med højre fod. Og det er herfra, at ordrene, kommandoerne op fra O-rummet ender ned og bliver udført, hvor at skuddet bliver afgivet hernede fra kanonen. 3 stykker øgeværp til. Det er modsætning lidt i forhold til, hvad vi har set op i O-rummet, hvor meget foregår ved hjælp af computer, så er der meget manuelt arbejde i forhold til at lade kanonen op manuelt. Det er sådan set de samme principper, som har gældt lige siden geværets og kanonens opfindelse. Og når først granaten ligger inde i kammeret, så er der en kile, et bundstykke, som går op og lukker. Så antænder man kuglet, og granaten bliver drevet fremad ud gennem løbet. Man kan godt lige mærke sådan lige i det forreste af skibet, at der kommer det her knald, men det er ikke noget, der ryster skibet fra side til side, noget som helst, fordi at så tung er granaten ikke i forhold til resten af skibet. Det her, det er state-of-the-art våbensystem samlet i ét skibskrog. Det sejler ganske enkelt fantastisk. Det er rigtig godt søgående skib og kan holde en høj fart selv i høj sø. Det findes ikke bedre.